Jeg har faktisk aldrig været i Dubrovnik før, og alligevel så virker det utrolig velkendt. Og det skyldes nok, at byen den har lagt kulisser til en Star Wars-film, en ny filmatisering af Robin Hood, og ikke mindst den nok mest populære tv-serie lige nu, nemlig Game of Thrones. Dubrovnik i Kroatien. Det er et af de mest populære rejsemål ved Middelhavet. Og med tv-serien Game of Thrones enorme succes, stormer endnu flere turister til. Jeg har lejet en lejlighed der, hvor en af de mest ikoniske scener i serien er optaget. Man trampe fra Walk of Shame her. Shame. Lige der. Så vi er simpelthen midt i King's Landing. A sinner comes before you. Cersei of House Lannister. So this will be the same shot that Cersei were taking on the way down. Steder med noget særligt at byde på oplever en sand eksplosion i antallet af besøgende. I 1950 var der 25 millioner turister på verdensplan. I dag er der 1,4 milliarder. Det giver omsætning og gør nogle rige, mens andre forbander turisterne langt væk. Det er ikke et problem om 1 hjerte, eller 10 hjerte, eller 100 hjerte. Det kan jo få 1000 for dagen. Fænomenet er blevet enormt. Folk, der holder ferie der, hvor deres yndlingsfilm og serier er optaget. Det var sofa. A sofa. Gary og Jenny fra Leeds i England er det, der bliver kaldt set jitters. It's amazing to see like this walk of shame part, and it's just to see the locations that, you know, the views that you can see them in real life. So you're getting whipped saying shame. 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 It's an amazing walled medieval city. It's a brilliant location for Game of Thrones and King's Landing. I know a lot of it was computer generated, but there's a lot of places around here where it's actual scenes. And we will stop here again, but I will just kindly ask you to occupy only one side of the bridge. I will tell you what these landmarks are. Der bor 1.500 i Dubrovniks gamle bydel, der er fredet og på UNESCO's verdensarvsliste. Sidste år lagde 1,3 millioner turister vejen gennem bydelen. House of Undying. House of Undying, exactly. But do you know the location? It was up there. You've done your homework. Everybody likes it at the moment. It's probably one of the all-time greatest shows ever made. It's massive in UK. He's obsessed. Passion. He's very obsessed. He knows every character, everything that's going on. Jeg er selv fan af serien og må indrømme, at det er fedt at være midt i King's Landing. Men byen er helt vildt overfyldt. She's so packed. It's all tourists now, isn't it? It's due to Game of Thrones. Over hele verden raser debatten. Lokale demonstrerer i Venedig. De frygter for byens overlevelse. I Thailand har de nu lukket en strand, hvor turisterne simpelthen ødelagde naturen. Og det her er billeder optaget af autonome i Barcelona, der skærer dækkene op på en turistbus i 2017. Mens andre demonstrerer mod turisterne på Mallorca. So, these are the two. I Østrig tager turistsæsonen fart. Jeg er på vej til Hallstatt. Good afternoon, my dear guests. En landsby i Alperne, som på kort tid er blevet en af Østrigs hotteste turistattraktioner. Hallstatt stands for beautiful landscape. Der bor lidt under 800 mennesker i Hallstatt, og hvert år så får de besøg af over 1 million turister, ikke mindst asiater, der valfarter dertil. Og nu kommer altså så vi her med det næste ryk ind. Gui og Ling fra Singapore er søstre. På en måneds ferie i Europa. De dokumenterer deres rejse med mobilfotos, som de deler på sociale medier. Besøget i Hallstatt står i toppen af deres liste.
I just want to see the beautiful scenery. I saw it from internet. It have those photos for the four season, and I just want to witness it in my own eyes. Very pretty. Sie können da nicht stehen. Sie müssen wegfahren. Sie können da nicht. Here only inhabitants. En mand forsøger at få styr på fremlende turister i Hallstatt. Be careful. Borgmester Alexander Scheutz. So, stop. Good job. So. Der kann da nicht reinfahren, außer er wäre ein Hallstätter. Ja? Und trotzdem probieren sie es. Goodbye. For få år siden var hans by ved at dø. Da haben wir so Glück gehabt, weil kein Einheimischer gekommen ist. Weil die hätten schon wieder gehupt. Und die hätten sich geärgert schon wieder. Nicht? Dann wünsche ich noch einen schönen Tag in Hallstatt. Die Abwanderung war sehr groß, die Jugend ist alles weggegangen. Und das hat sich geändert. Moderne turisme, som vi kender den i dag, tog for alvor fart i 1960'erne, da Europas middelklasse fik råd og tid til at rejse på charterrejser. Rundt regnet hver 20. dansker vi på charterferie i år. Skal det være en billig rejse? Så billig som muligt. Kan man godt få det? Ja, hvis man er heldig. Det var sådan en afbesøgning, jeg fik billig lige nu. Jeg fået den for en time siden. Nå, hvad gav det så? 345. Men det, der engang var en luksus, er i dag hverdag for mange. Antallet af turister er eksploderet, og det skyldes blandt andet billige flybilletter. Alene de sidste 10 år er antallet af flypassagerer i verden fordoblet til over 4,3 milliarder om året. Og nu er det ikke kun middelklassen i Europa, der kan rejse. Nu kommer asiaterne også i stort antal. For Hui og Ling, ja for de fleste her, der har rejsen et formål. At skyde flest mulige selfies foran Hallstatts alpepanorama. Instagram-turisme er et hurtigt voksende fænomen. Hele 40% unge turister siger i undersøgelser, at de vælger rejsemål ud fra, om de rummer de rette Instagram-motiver. Hvordan har jeg så? I will just pick few photos to put in the Instagram. Oh yeah, more of you guys too. Put it in a private account so that only my close friend can see all the photos that I posted. I think it's kind of sharing. It's not to say to show off, just sharing. Like there's such a places, and my friend will start to ask where is it. I'll just tell them, and they can experience themselves as well. I Kina er de så vilde med Hallstatt, at de har opført Hashitate, en kopi af den østrigske landsby. I Sydkorea danner den rammen om en tv-serie. Og mange steder i Asien, der popper billeder af Hallstatt op på plakater, kalendere og på Google. For my friend, they say you must visit Austria because it's really beautiful. So when I search Austria, this picture come into the internet, and I just dig into it and see the name is Hallstatt. Jeg kunne ikke gjøre noen ting ferdig før dere kom. Åsbjørg Sjelf har Stavangers bedste udsigt, siger hun selv. Eller det vil sige, det har hun indtil klokken 8 hver morgen. Der har vi jo hele byen og ind i fjordene. Vi kan til og med se snøen ind i fjellene herifra. Når jeg ikke ser på disse boligblokkene, som ligger her, så har vi fantastisk udsigt. Og vi skal have i løbet af sommermånedene, skal vi have 250 skibene. Den ser ud til at vende, ja. I Stavanger kan krydstogtskibene ligge til i centrum af byen, og det giver flere penge i havnekassen. Det er det, som er veldig attraktivt for turistene. Ikke for os, men for turistene. Jeg sa vel en gang, at vi følte af og til, at vi kvælte snart. Det mener jeg. Det er nok nu. Nå bør vi ikke have mere, for det ødelægger også, fordi turisterne skal få noget ud af at komme hertil.
Når det så mye folk i kø, så ødelegger det jo en del for de også. Åsbjørg pensioneret damefrisør, men i dag kaster hun al energi i haven. Ikke et græsstrå vender forkert. Ja, men jeg synes det kjekt. Det Dauphin! Hun og manden købte huset for 18 år siden. Her var der et ugræs. Og siden dengang er det kun gået én vej. Der gjorde det ingenting. Men i løbet av de siste 17 årene så har det bare steget og steget. Der fant de noe også. Det var en turist en gang som fortalte meg at hvis de tok 50 øre for, eller en krone for hvert billet, så hadde de vært rike. I år kommer der i omegnen af 350.000 turister med skib til Stavanger. Og byen er glad for indtægterne, selvom cruise-turister bruger færre penge end andre turister. For de har alt, hvad de skal bruge på skibet. Det er ikke de som har små butikker, som hadde trengt det. Små restauranter som hadde trengt det. Det er ikke de som tjener noe videre på det. Det er havnevesene, disse her småbåtene, busselskapene. Og guide-kompaniene. These people for a whole day have got their view blocked. And I don't know how many other cruise ships come in daily. 250 a year. Really? It must be weird for them, or taking pictures of their houses. Yeah, but it is what you expect when you live in a cruise ship town. Yeah, that's why we don't live in one, I think. Et sted må det være en stopp. Og det punktet har vi kommet til for en stund siden. Welcome to Karaka. It will take us approximately 45 minutes to reach King's Landing. It's beautiful, huh? So the night is dark and full of terrors. People are happy because you know that what you gave them wasn't just ready. Empty story. It was a good story. It was honest story. Aren't you helping turning Dubrovnik into some sort of a Disneyland? Well, that's what we are trying to avoid, you know. Dubrovnik is becoming Disneyland-ish, regardless of the Game of Thrones. So you have an opportunity to sail on a ship that Daenerys Targaryen used to cross a narrow sea. And that was filmed on the front deck of our Karaka. Tourism itself changed in Dubrovnik, in Croatia actually, on our entire coast. Hola, Anna. Until the homeland war, people were renting their apartments, let's say, and they had guests that were coming to their places for 10 years in a row. See that beach across? This is where royal family wished farewell to Marcella. You can have both in frame. Guide the princess on her journey. May the mother give her health. May the crone give her wisdom. May the warrior give her courage. People are not visiting the same locations for 10 years in a row because I believe that the traveling became more affordable. And now you have opportunities for even less money to visit places far, far away. Turismen har ændret byen fuldstændig. Hver fjerde af de lokale har forladt den gamle by de seneste 8 år. Now I live outside of the old town because I find the old town a little bit too crowded, especially during summer months. You hardly can walk and you can't park and the shopping is limited and such a thing. Bosu Fistanić ejer den lejlighed jeg bor i. Han spinder guld på masseturismen. Han har opkøbt 20 lejligheder i den gamle by, som han lejer ud. When I was a boy, we used to play ball in the streets, and local grandmothers used to dry clothes on the ropes and such things that you hardly see anymore. So there are less and less inhabitants because it's too expensive. Dubrovnik needs to keep Dubrovnik's identity. It shouldn't be misplaced with a King's Landing.
But King's Landing was filmed in Dubrovnik, so you cannot avoid King's Landing in Dubrovnik. I dag klinger det i Hallstatts kommunekasse, hver gang en turist parkerer sin lejebil, tjekker ind på et hotel eller bruger et offentligt toilet. Og de lokale erhvervsdrivende tjener også tykt på turismen. For eksempel Johannes Janu. Nå, jeg er håndværker. Jeg er i Hallstatt i de skole gegangen. Jeg er drekselmeister. Drekselerei er egentlig faktisk totgeschrieben gewesen. Die Fertigung ist sehr groß in den industriellen Bereich gegangen. Men så kom turisterne, der er vilde med hans figurer og brugskunst i træ. Ich kann mittlerweile ein Haus bauen, was ich erworben habe vor 15 Jahren. Und es wäre faktisch unvorstellbar mit einem Einkommen als einfacher Handwerker oder als Einzelhandelskaufmann. Ein Haus mit 280 Quadratmeter Grundfläche alleine zu errichten und instand zu setzen. Das ist der Herr Zimmermann, das ist vom dänischen Fernsehen. Die machen da Reportage gesamt. Grüß dich. Jörg Zimmermann har boet i Hallstatt hele sit liv. Nu overvejer han at flytte på grund af larm fra turisterne. Ja, wir spüren das, weil selbst wenn wir die Fenster geschlossen haben, Doppelfenster haben, dass wenn wir drinnen sitzen, dass drinnen auch laut ist. Oder auch wenn wir auf der Terrasse heraus sitzen, ist es einfach unangenehm laut. Wir versuchen mit dem Ganzen fertig zu werden. Also ganz ehrlich, wir haben schon überlegt, ob wir nicht eine psychologische Beratung in Anspruch nehmen. Ganz ehrlich, ja. Weil uns einfach der Lärm, das ist das, was auf die Nerven geht. Mhm. Ja. Was hat das damit auf sich? Also No Drone Zone? Wir haben das Problem gehabt, dass wenn wir beim Tisch gesessen sind, dass wir einen Meter vom Fenster die Drohne stehen gehabt haben. Das heißt, die Leute sind umeinander geflogen mit den Drohnen und haben uns in unserer Privatsphäre gefilmt. Oder wir haben beim Schlafzimmer ein Glasdach, zum Beispiel hinten raus. Da setzt die Drohne über sich dann plötzlich. Es entsteht eine Kluft zwischen jenen, die enorm profitieren, und jenen, die glauben, gar nicht zu profitieren. Und das hat sich natürlich aufgetan. Und das ist eine gefährliche Situation für einen Ort, der ja ein Zusammenleben braucht, ein Vereinsleben braucht. Langt fra Østrigs Alper, tilbage i Norge, møder vi Anders Fretheim, en lokal landmand og turismeaktivist her i den lille by Flåm. Hvis jeg drevårs, er jo... Ja, drevårs er jo svartedøvende. Jeg har vært så lenge med skriftlige kilder. Jeg selger drektige kveger. Når de er 18 måneder gamle, så selger de. Det er flott å ha. Hvis du tror på reinkarnasjon, så skal du ønske deg tilbake som Dexter-kub på Fretheim, ok? Han gjorde så for alvor bemærket i lokalområdet i 2014, da han satte en række kæmpestore skilte op i protest mod krydstogtskibene, der årligt bringer 270.000 turister til byen. Så her hænger du bare i rækker nu, på en hængebro. No cruise ships save the salmon. Og det var trafikkfarlig, så da fikk jeg bot. Og kommunen kom og tok den i. Så da kan jeg jo begynne å lure på Putin og slike. Jeg vet ikke om det er så mye bedre her egentlig nå. Mer turister med per fastboende enn Venezia og Barcelona. Da er vi over i noe vi kaller people pollution. Og det er jo ikke bra. Det er veldig dårlig for gjestene også. Og det er veldig dårlig for fastboende. Og det er egentlig det er masse turisme. Og Anders har allieret i kampen mod skibene. Sidste år bragte alverdens medier billedet her af en lokal politiker i den lille by Olden. Hans lille private protest gik verden rundt. Der var nummer tre skilt.
Det stod no cruise ship. Ja, og det kunne de på en måte ikke leve med. Så jeg ble jo bøtelagt. Tror med bot og fjerning, og de fant på all slags... Ja, de finleste alt som var bygningslover og sånt, og så fant de noen paragrafer og... Men mens kommunen tjener godt, så betaler miljøet prisen. Undersøgelser viser, at et krydstogtskib udleder omtrent lige så mange partikler i døgnet som Københavns samlede biltrafik. Omkring 500.000 biler. Og skibene udleder 2-3 gange mere CO2 end fly, mål per kilometer, end passager bliver transporteret. I dag er det et af de rigtig store krydstogtskibe, der er lagt til. Så har lite grann sådan her tanker for miljø, så er ikke det her noget bra. Det er den værst tænkelige måten du kan rejse på. Det er et helt samfund som kommer ind her, ikke sant? Det er 4337 eller sånt pax ombord i den båten der. Så længe liksom i Vesten har gjort det, så har det været greit, men nu er det sådan at det kommer jo altså da kineserne og inderne og Indonesien, folk er veldig folkerike. Planeten har for lite ressourcer til det her. Vi trenger 3,5 klode, sier de, hvis vi kan fortsætte på den måten her. Og det har vi jo ikke. Anders ejer 4 små hytter, som han lejer ud. Hver fjerde turist her i Flåm kommer med krydstogtskibene. Og Anders frygter, at skibene skræmmer de gæster væk, som kommer i længere tid og bruger flere penge. Jeg bygde de tidlig på 90-tallet. Jeg har haft de i 25 år. Ja. Det er her, som er Norge, da. Det er her folk kjøper, og det er her som er produktet. Det er ingenting annet. Nei, dette blir bra, da. Det blir veldig... Tror du det er samme kvaliteten som det første, da? Og så tror jeg veldig fornøyd med at det er ikke silikon, slik at du slipper denne her groingen på silikon. Jeg lever under norske skatteregler og norske avgiftsregler. Jeg må ansette noen, jeg betaler arbeidsgiveravgift, jeg betaler skatt, jeg betaler avgift på alt mulig jeg kjøper. Betaler jo ingenting. Det er jo registrert i skatteparadis kring hele kloden. Når man er i Dubrovnik, kan man selvfølgelig også finde en bar med Game of Thrones tema. I just got a Jon Snow. Og temacocktailen kan naturligvis skylles ned med et afsnit af hitserien. Most of my friends call me a Game of Thrones geek. My wife is going to be really, really angry that I'm watching this here with you and not with her. Der er intet, der tyder på, at masseturismen er toppet her i Dubrovnik og resten af verden. Det er i dag en gigantisk global industri i heftig vækst. If you respect the laws and you respect the buildings and you don't cause any damage, and I don't see the problem, you've just got to be respectful. Jon Snow. I'd like to go to Morocco. I'd like to go to the locations in Spain and Northern Ireland as well. Så i sidste ende er det nok bare op til den enkelte at afgøre, hvor turen går hen næste gang, eller om man skal blive hjemme. As long as I keep enjoying it, I'll keep doing it.